Ellebækvig, Gamborg Fjord, sydside. Meget lav vand. Stadig masser af kutlinger. I dag tror jeg, jeg vil prøve pattegris. Det var lidt for ærligt. Det var fordi jeg hørte en fisk herhenne. Det er en fisk, der holder målet. Fisken, 43 stykker, der røger retur. Og fisk derude. Og i et blik, så kommer han. Og hug. Yep. Spjut. Se om der er flere derude. 10 cm større. Yep. Ej. Lad os se om der er flere derude. 10 cm større. Yep. Ej. Ej, shit! Fisk bagefter. Lige så tydelig virvel der. Og hug. Sæt, mand. Lige med at regne ud af hånden på mig, mand.
skyld. Mange gange med. Jeg synger kraft ved med i der. Det er det hjælp. Jeg har faktisk en bog, der glemmer jeg også. Selvom den er så vindstil. Rimelig klar vand. Jep, ej. Shit dog. Oh shit, man. Nu holder jeg fandme så. Fandme en god fisk. Yep, dog.
fin handfisk. Lidt bedre end der. Yes.
er sgu da en flot fisk. Øj! Godt nok galt, den der. Det er sgu rart at løse gæld på ens fingre på en årstige her.